Hvad skal Team Tvis gøre for at slå GOG i pokalfinalen på lørdag? Nu siger du selv slå, og der er ingen tvivl om, at det kan meget vel gå hen og blive en slåskamp sådan i håndboldforstand. De seneste gange, de to hold har mødt hinanden, der har det været fysisk præget, og vi spillede 24-24 her for nylig i Holstebro, så jeg tror helt klart, at der skal bruges nogle muskler for at få sejren hjem. Udover muskler og en god fysik, hvad bliver så afgørende for, at Team Tvis kan hive en sejr i land? Jamen det er da klart, at GOG er jo det hold i Danmark, der har vundet flest pokaltitler. Så der skal nogle, men den selvtillid Tvis kommer med i øjeblikket, tror jeg kan blive meget afgørende. De tror på det, altså der er ingen tvivl om, at de har det godt med den rolle, at de er undertippet. Oddsætterne siger jo, at GOG er tæt på at være store favoritter, men altså, når man sådan vurderer holdenes styrke i øjeblikket, så ligger det meget tæt. Hvor stor betydning vil det have for Team Tvis at kunne vinde en pokalfinale? Der er ingen tvivl om, at klubben har været en meget sikker del af ligaen i mange sæsoner, og det man har manglet, det er ligesom at få den titel i hus. Det er der mange klubber, men her har man en unik chance for at vinde den her titel, også fordi GOG bestemt ikke er skræmmende i øjeblikket. Da OB i Champions League vandt eller spillede uafgjort i Manchester United, der lovede Lynge Jacobsen, at han ville rejse nøgen hjem i flyveren. Har I aftvunget Poul Masberg et lignende løfte? Det kan godt være, at vi skulle have gjort det, men det har jeg ikke. Nu kører det kan være, at han kører med spillerbussen hjem, så det kan være, at det foregår lidt mere skjult, men jeg har ikke hørt, at han har afgivet et tilsvarende løfte, eller hvad skal man nu kalde den slags, ikke? Sportsredaktørens tip på et resultat af kampen? Det er, at den går i forlænget spilletid, og så vinder Tvis med et enkelt mål.